Hansen, og rigtig, rigtig glædelig 15. december må det være i dag. Ja, jeg er så heldig, at jeg blev udfordret til at lave Chubby Bunny juleedition. Så det bliver med pebernødder. Og jeg godt sige, at hvis man ikke er pebernødder, så er det her nok den værste ting, man nu skal blive udsat for. Men nu er jeg så heldig, at jeg godt kan lide pebernødder, så jeg er heldig med mig. Og jeg har lige noget vand med, og jeg har en skål til at spytte dem ud i. Og en skål til dem, der er der. Hvis du ikke ved, hvad Chubby Bunny er, så ved jeg ikke, hvor du har været for det første. Og for det andet, så går det ud på, at det normalt er med skumfidus, så skal man prøve at se, hvor mange man kan i munden. Ved så at sige Chubby Bunny for hver skumfidus, man har i munden. Men fordi det er juleedition, og jeg ved, hvad jeg skal sige ud over en lille jul, så det er præcis det, jeg gør. Så tager jeg en pebernød, og så siger jeg en lille jul, og så ser jeg, hvor mange af de her pebernødder, jeg kan have inde i munden. Og hvor mange pebernødder, jeg har inde i munden, det vil komme til at stå her i hjørnet, så jeg kan følge med på det. Men lad os da bare komme i gang, tænker jeg. Så var det her overstået. Okay. En lille jul. En lille jul. En lille jul. Lille jul. Lille jul. Lille jul. Lille jul. Det blev vist til 7 pønder. Jeg har trykket meget flere. Og så skal jeg lige spørge jer, kan I lide det her lys, jeg sidder i? Fordi jeg kan lige prøve at slukke den lampe, jeg har foran mig. Så uden lys. Så kan I lige kommentere ned i kommentaren, hvilket lys I bedst kan lide. Fordi så vil jeg, ja, tage det til overvejelse. Jeg tror, det var alt for i dag. Og som altid, husk, I kan sende mig noget her inden på onsdag, fordi så kan jeg åbne det lille aften, og så se det. Og jeg tager også det med, jeg i forvejen har fået på nuværende tidspunkt. Så skal jeg nok lige tage det med i videoen overfor. Jeg tror, hvis det var alt, jeg tror, at jeg vil sige, have en fortsat skide god 15. december. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej!